Hej alle sammen, mit navn er TNT, og velkommen tilbage her til StarCraft Football, hvor vi stille og roligt bevæger os igennem søgkampagnen her. Vi er nået til femte afsnit her i sagaen om StarCraft Football, og det er Kerrigan, True Colors. Det tyder ikke godt for dem, hun er allieret med. Vi har lige invaderet Korhal og givet Mensk hans trone tilbage, selvom han nok ikke har så mange enheder, tror jeg. Men han er der i hvert fald. Lad os se, hvad Kerrigan finder på nu. Vi er outskirts of Argo Square, så vi er stadig på Core Hall. Okay, tidlig morgen. Cerebret, Duran, the time has come to separate the chaff from the wheat. Now that the UEG's power base is broken on this world, only their forces on Char pose any significant threat to me. It's time to move to the second phase of my plan. And what of your allies here on Core Hall, my queen? What would you have done with them? They are of no further use to me. Though they have proven themselves useful, it might be dangerous to allow them to live. Without the services of General Duke, Minx will be easy to deal with. But Raynor and Phoenix are uncannily resourceful. They must all be eradicated. Cerebret, I want both General Duke's and Phoenix's bases destroyed. Leave no one alive. My queen, if I may suggest a strategy. Both the Protoss and Terran forces are resting after our previous victory. If we attack immediately, while most of them are asleep and unaware, we can whittle down their defenses with relative ease. Clever. How long after our initial attack can we expect them to regroup and retaliate? I'd say in 6 minutes. That only gives us enough time to launch a surprise attack against one base, but it is a sound plan. Cerebrid, feel free to launch your initial attack against either base. Failure is not an option. Slaughter them all in my name. Okay, ja, der kan vi se her nok en mission, som Warcraft 3 har tyvstjålet fra StarCraft, lige så mange andet. Hvor man har et vist tidsrum til at smadre den ene base, og man kan kun nå at smadre den ene. Lad os se, hvordan det ender. What's up? Ah, Lucas. How y'all doing? God, der er meget base. Seks minutter. Okay. Hvad er vi vil godt smadre Terran faktisk. Og Protoss er godt nok T-Storm, men Terran har fucking... Tingster. Hvad hedder de? Tanks! Og TNT no like tanks. TNT hader faktisk tanks. Lad os smadre så meget som muligt af Terran, som vi kan. Nå, jeg bliver lidt angrebet, eller hvad? Der er noget åbenbart noget, der gør modstand. Vi skal have nogle droner også. Det har jeg vist lidt med. Men nu har vi lykkes. Det er okay til at forsvare os med. Og her har vi en ekstra base herovre. Our forces are under attack. Det er med under attack. Nå, de forsvarer sig faktisk. Bastards. No likey. Har vi kun 3 minutter tilbage? Åh, vi kan ikke også smadre meget. Flere droner. Okay, kom her ned. Jesus. Der er så meget af det her, som vi kan nå. Herind. Helt midten af det hele er sådan nok tænkt, tak.
Er vi her? Er det Circlings? Ja, det var det samme. Ja. Skal vi lige lave en distractor herovre? Ah, vi har flere. Nice. Og vi har da fået nok i to baser. Nu er der bare sådan 4 to go eller et eller andet. Lige færdig. Tak. Skal vi ikke bare... Hvordan kommer man herover? Er der et eller andet? Opgang, nedgang, udgang? Ja, det var det samme. Så bare begraver jeg der. Et minut tilbage. Godt så. Ja, hvor flere har jeg ellers. Og op på der til lærer. What the fuck? Nå, de kan måske... De har vi sgu allerede. Har vi det? Ja, jeg kan allerede opgradere dem til løbet. Fantastisk. 26 sekunder. Der er slanket, synes jeg, herovre. Har vi kun en giant base hernede? Godt så. Continue your attack, Cerebrit. Their defenses won't last long against us. Ah, det siger du nu. Jeg synes godt nok, der er meget. Vi vil godt have lidt flere lykker, tror jeg. I know. Overlord, selvfølgelig. Ikke lige alle herovre. Og der kan man overhøst. Mens vi lige nakker ting. Har vi hernede? Det er ikke rigtig noget. Lad os bare begrave dem ind i basen. Det kan blive fint med. Pas på ting. Fik I nakket den? Det gjorde jeg. Fantastisk. Skal ikke lige rende op og nakke det der også. Og vi skal bruge en extractor her. Jeg tror... Vi vist bliver... Fuck! De har... Dammit! Jeg har fucking observers med. Det var lidt noget lort. Nå! Så tror jeg, vi har tabt. Jo. Hvor er min lille her? De er super langsomme, men de er undervejs. Fucking fuck. Protoss. Æder Protoss. Jeg ved det her, jeg kan gøre noget. Ah, restart. Ew. Det hedder ikke det der, det kan vi ikke gøre noget ved. Er det restart mission? Ja, lad os lige prøve det. Okay. Så de har åbenbart, hvad hedder det? Observers med, det havde jeg ikke lige regnet med. Det var sådan lidt træls. Det var ikke lige plan A. Let's try again. Første gang jeg har måttet restart her, men vi begynder også at komme til de rigtig svære missioner. Okay, du kan I ikke bare kigge lige ud og nakke det, der var hernede. Selvom der godt nok er en
Det kan I vel godt nok. Sådan. Du kan ligesom komme med os. Lave lidt cyklings. Yes, sådan der. Hvis vi får vores økonomi op at køre her. Ja, den graver ned. Den brænder ned af sig selv. Kan I så ikke lige løbe herned? Og så begynder at smadre ting her. Det kunne være helt vildt rart. Så bliver den der gas der, vi skulle have, som vi lige med af. Sådan. Sådan. Go, ja. Nedad. Angreb. Go, lykkes. Jeg skal bare prøve at sætte dem til angreb dernede og se, hvor langt de kan komme. Der ikke gør den helt galt. Vi skal have den herovre. Og du må godt lige aflevere den der først. Åh, I kom en gang hernede. Okay. Go, go, go! Our forces are under attack. Battery herovre. Du står der jo ingenting. Jeg vil meget gerne angribe noget. Det må I sådan set også godt. Også dig. Hvad? Det er okay. Ja, det er der. Godt så. Okay, der er sea tanks og sådan noget, så der kommer jeg ikke igennem. Der kommer vi ikke igennem. Det kan vi vist godt glemme. Det her, det kan vi godt nok. Åh, vi kommer til at mangle ord også lige om lidt, jeg tænker helt. Og min lykker skal til at hjem af. Sammen med min her. Og lige om lidt, så kommer der en ordentlig stak Protoss, vi skal have gjort af med. Nå, okay, I fandt vej derovre, i stedet for bare at løbe hjem. Godt så. Jeg har nakket lidt Protoss også, det er okay. Men I må godt komme den her vej tilbage igen. Continue your attack, Cerebrit. Their defenses won't last long against us. Det kan du sagtens sige. Our forces are under attack. Hvad nu? Nå, okay. Kom her. Vi laver lidt creep colony, så vi har lidt forsvar. Der har mistet lidt liv. Har vi flere af dem? Der er en der. Der er nogle lykkers. Burde være sådan rimelig safe. Lykkers og Hydras, det er et rigtig godt forsvar. Og så prøver vi at gå... hvad hedder de? Nej. Du skal ikke derover.
for at angribe min base herovre. Det synes jeg ikke er særlig sødt. Ja. Og vi har en fucking observer med os. Godt så. Men vi overlevede den her gang. I modsætning til sidste gang. What the fuck? Hvor? Er det herovre? Fuck dig! Nu er det ghost. Fuck off. Okay, jeg tror det er en meget safe den her. Eller skal vi lige lave, en hitter? Okay, så begynder vi. Damn, de kommer alle steder fra. Jo. Fuck ham. Nuclear launch detected. Ja, det var de der overlords. Som jeg var i gang med at lave derovre, som bare døde. Fordi jeg rent faktisk skulle bruge noget detection. Ah, det lægger stadigvæk. Sådan der. Jeg bliver nødt til at bruge jer, men jeg gider ikke have, at I bare sådan svæver over min enhed, så jeg ikke kan få lov til at gaffle dem. Skal vi gøre, skal vi koncentrere os om én ting ad gangen? Tag det derovre. Skal vi bare prøve? Nej, det hjælper ikke noget på Hydros. Vi bliver nødt til at, fordi der er for mange Seek Tanks og pisse lort. Og High Templars og sådan noget gylde. Der dør Hydros altså meget. Der er lidt Hydros til at forsvare os, men det er også det. Hydros oven på Lurkers, det er nok noget af det mest ultimative søgforsvar, du overhovedet kan få. Jeg vil lige sætte nogen over høst herovre. Så vi ikke løber alt for hurtigt tør her i midten. Ja, er der noget i den bunker der? Hvad nu? I igen? Jeg kan altså ikke se noget. Pis. For fanden. Det der, det er altså ikke særlig sødt. Utroligt overlevede min Lurkers, det må da være en fejl. Det mindste var det ikke herovre. Det var lige alle mine hyperstrøg der. Fucking ghosts. Der har vi ikke nok der i, kan jeg tage. Vi har lidt flere workers, så vi kan lave en spire. Jeg har bare lavet den der. Og vi skal også have sådan en ting her. Sådan der. Og så håber jeg, der ikke kommer alt for mange nukes. Og det er den der lille bitte røde plet. Den er faktisk mindre i det her spil, end den var i
end der i StarCraft 2. Den er utrolig svær at se. Ja, vi skal snakke noget overlov til gengæld, så det er. Nej, vi har en rimelig god produktion lige nu. Bare på det. Jeg ved, om jeg egentlig kan lave dem til de der devourer og finde i sig også. Jeg tror, det er devourer, de hedder. Så nogle der skyder med det der lilla goo-agtige noget. De er de bedste sådan anti-luft-søg her. Jeg kan ikke se noget nogen steder. Hvorhen? Okay. Død han? Jeg kan ud fra, han døde. Siden han ikke, sådan faldt i hovedet på mig. Det er Sieg Tanks. Hvorfor kan I se dem? Det fuck skal jeg gøre ved det der? Nej, er I seriøse nu? Helt ærligt. Come on, game. Okay. Det er en mission her, hvor man bare får bøllebank. Jesus Christ. Okay. Nå, jeg bliver lige nødt til at gentænke min strategi her. Jeg gider ikke mere lige nu. Fordi at nu har jeg har lige spillet rimelig meget streg nu. Jeg tænkte, jeg vil bare lige tage den her, og så slappe lidt af. Men det her, det er da godt nok. Jesus. Okay, de kommer bare alle steder fra hele tiden. Og det er ikke nogen små pis her, så det er... Vi genstarter lige næste gang, og så må vi se, hvor vi ender. Det er godt, at vi skal tage Protoss først, fordi at Taman ser åbenbart ikke ud til at fungere. Protoss kommer med en rimelig stor her og der. Vi ses til næste forsøg. Hej, hej. Ja, så er vi tilbage igen her. Jeg kom da lige i tanke om, at vi da faktisk havde en save file. Kan vi ikke prøve at se, om vi kan starte derfra, i stedet for at vi skal til at starte helt forfra. Og se, om vi rent faktisk kan overleve. Det tror jeg faktisk godt, vi kan. Herfra. Vi kan i hvert fald prøve. Vi skal nok bruge nogle flere lykkers. Det virker som om lykkers var en god plan. Der var en enkelt lille drone. Og vi skal bruge nogle flere droner. Og kan vi ikke grave jer tre op, eller en eller anden ramme herovre. Og så for, hvis det kommer ned der, så dør det. Og hvis der kommer noget, der er også en ramme hernede. Hvis det grave jer der. Nej, måske ikke lige der, men lige der for eksempel. Hvad har vi herovre? Med flere droner. Og vi kan lige så godt sætte den i gang også. Og vi skal bruge vores hide også, uanset hvad, tror jeg. Har vi i hvert fald der og der. Så mangler vi sådan set bare hernede. Der er vores overlords. Og minerals, okay. Så høster vi lidt minerals. Jeg vil lige lave en pakke og så sende dem over til de andre herovre. Jeg overvejede sådan set at lade være med at angribe noget og starte sådan helt forfra, så prøve at pakke mig inden og se om så jeg kan få lov tid til at bygge lidt op og se om det vil gå bedre. Ved jeg ikke. Okay, måske ikke. Jeg vil også bare sætte jer til at harvest herovre. Ikke den her gang, kammerat. Det har vi prøvet. Kan vi lave 4 lykkedes det? Sådan der.
Lykkes, de koster mere supply end bare almindelige hydras, så derfor så skal man lige holde øje med det. Det bliver da det mindste lavet den. Åh, det var min hydras, eller hvad? Hvad var der? Oh, det var så betyvligt. Ja, lad os bare op på det videre. Vi skal også lige have lavet en spire her. Nu er vi for råd til det sådan der. Her og der, så mangler vi sådan set bare herover. Hvad er der deroppe? Vi bunker med noget. Skal vi lige gå op og smadre det der først? Ja, det kunne vi sådan set sætte vores cykel ind til, det må vi ikke lykkes for. Skal vi grave jer ned her? Det virker som et sted, hvor folk godt kunne finde på at komme gående forbi. Hvor var min søgjens der, var det? Angreb deroppe. Brum brum. Ja, vi skal have lidt flere bygninger, og vi skal lave lidt flere droner. Og så skal vi lige opgradere den der også, bare fordi vi kan. Go Circlings! Vi skal have den der også. Nå, vi skal have nogen... Evolution Chambers. 1 eller 2? 1, tror jeg. Jeg tror ikke, vi behøver at opgradere så vildt meget. Og det er min Circlings, der er i gang med at kigge op på det herovre. Yes, sir. Var der noget hernede også? Ah, der var en vulture, okay. Er der kun én der? Kan vi måske lige smide en ekstra over? Sådan, dø dig. Ah, ja. Flot, rigtig flot. Lad os blive spadet inde. Er der ingen overlords her? Nej, der er ikke. Godt så, selvfølgelig er der ikke det. Kan I ikke lige flyve herud, så? Sådan der. Og vi er i gang med den der. Så skal vi bare til at bruge en helvedes masse gas. Og ja, vi kan sådan set, vi skal godt lave mut her. Okay, hvorhen? Der. Sådan der, ja. Meget bedre. Åh, det var noget, vi havde forsvaret. Hvis vi da holder her. Det er så lige det, om vi gør det. Nå, det gør vi. Dø dig. Tak for det. Og det er din dumme observer. Hvad nu? Okay, herovre nakker vi os et eller andet. Fik vi ikke nogen mutter? Jo, det gjorde så fantastisk. Op med den dig, og vi skal lige have nogle flere hydras. Nogle flere lykkers, for vi mistede to hernede. Så kan vi op på det til en Greater Spire, og så tror og håber vi på, at vores Guardians kan lave lidt Ravage. Hvad nu? What the fuck? Okay. Op med det der. Dø dig, sådan. Tak for det. Har vi lidt muta ulæg? Sådan der. Har vi lidt flere lykkers. Sådan der. Hvad har vi heroppe? Skal vi om det rigtige taster, sådan der. Lidt marine og en seat tank, okay. Du er færdig for fremragende, så kan vi lige pumpe lidt muta. I know. Også derfor, vi skulle nok have opgraderet vores, hvad hedder det, vores cyklings.
Det ved man egentlig, jeg noget her over til at forsvare med, når jeg bare sådan kan rende op og smøre den, og det tror jeg faktisk, jeg kan. Så jeg prøver til at respondere på nogen måde. Nej, ikke rigtigt. Gemmer der så herinde. Ikke rigtigt noget. Og så er det lige brug for space. Okay. Wow, og så lægger vi. Sådan der. Nu vil jeg have en lille flok mutager her. Hvad skal vi gå efter først? Det var ikke længe, jeg fik lov til at spille, før det begyndte. Sådan der. Yes, der er jo 5 Guardians. Sådan der. Vi tager igen. Sådan lidt. Nogle gange får jeg lov til at spille et kvarter i 20 minutter, og nogle gange får jeg lov til at spille et halvandet sekund. Det er meget godt. Ja, bare kom du ud til mig, kammerat. Det må du meget gerne. Vi skal have nogle mutager til at beskytte vores Guardians også. Skal vi bevæge os stille og roligt fremad? Det er gode 1, det er gode 2. Sådan der. Så kan vi lige sætte vores søgning op på et til gang her. Så vi skal godt bruge vores laver på. Hold nu op med at være så tæt på, at han rent faktisk skal skyde på dig. Stille og roligt fremad. Nice and easy. Hvad nu? What the motherfucking god? Okay. Yikes. Så kan man jo også gøre. Okay. Tilbage igen. Det fik vi åbenbart ikke lov til. Sådan der, men der mister jeg da lige en helt stærk droner der. For fanden der. Dumme tæring. Lige nu der, sådan. Ja, bare angreb et eller andet. Do something. Ah, der var en masse dragoons. Det kan min søgning godt lide at grave i. Okay, det var lige den der her, der havde tænkt sig at komme angreb mig. Nå, så Taven først, siger vi. Hold nu op med de der, oh my god. Utroligt. I skal angribe så snart I kan, og ikke flyve så tæt på, I kan blive skudt på. Ikke det der meningen. Revolution complete.
Vi skal have nogle flere Guardians. Og vi skal have nogle flere Voltaire. Hvis jeg ellers må få lov til at trykke på dem, det må jeg godt. Overlord selvfølgelig. Du var der, godt så. Og vi vil egentlig også godt have nogle flere Hydras. Kom så, I sløve spadder. Nej, jeg lige gjorde det. Hold mig lige tøder i. Nå, så flyver vi rundt om hinanden. Godt så. Jeg kan ikke lave det andre nu. Nej, jeg kan kun lave Guardians. Det har jeg da også tak. Jeg er også ved nok ved at have nogen. Flere arbejdere. Et, yes. Så kom med her. Go Guardians. Vi ser hvor langt vi kan komme. Lige nok den der op først. Der er nogle gode sider rare Guardians. Og Søglings. De høster skadevæk hernede. Damn. Jeg tror, at de har genbygget her. Jeg tror nok, jeg har nakket den en gang. Oh, der var en. I er klogt. Fuck det. Fuck det. Selvfølgelig har de klogt. Kom, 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 kom. Selvfølgelig har de klog. Lad os bare lige lave rundt flere Zerglings. Ah, vi burde sådan set måske lave Hydras i stedet for. Fuck det. Det er jo ja. Moving down. Har vi... Nej, det har vi selvfølgelig ikke. Fuck, der er meget base hernede. Stille og roligt. Fordi ellers så... Det var jo faktisk, at I skulle save igen, bare for at gå over den skyld. Nu er vi nået så langt, uden vi har fucket op. Og så begynder vi at lagge, selvfølgelig. Sådan der. Hvis jeg nu lige mister det hele til et eller andet idiotisk, det ville være lidt dumt. Vi kommer 30 Valkyries og sådan noget, og nakker hele min her. Og vil TNT blive en lille smule utilfreds. Kom herover. Ja, så længe jeg er nede på jorden, så kan min Guardians godt klare det. Lighting Guardian, du holdt sammen meget. Okay. Og Battlecruiser. Godt så. De har motherfucking Battlecruisers. Damn. Vi skal bruge flere Mutaer. Og vi skal også have nogle upgrades, ellers så gør jeg ingen skade til Battlecruisers.
Ja, jeg ved ikke engang, om de kan tage. Jeg tror ikke, jeg har nok mutager til at tage en battlecruiser der. Guys, er det fleetet. Hvor skal du hen, mor lort? Hold så op med at løbe væk. Der er også to nu, fuck. Ja, der er mere luft. Det der, det overlever vi ikke. Ja, flyv hjem, flyv hjem, flyv motherfucking hjem. Run away! Det der, det kan vi ikke klare. Der skal vi bruge hide us også. Fuck det, de her battlecruisers. Hvad sker der for det, man? Sådan der. All forces are under attack. Selvfølgelig. Hold nu op. Godt så, Protoss. Jeg kan heller ikke give min base herovre. Okay, og vi skal have gang i en upgrade os. Fino, fino. Lad os samles hernede. Og lad os... Nej, fuck. Jeg vil lave hide us now. Fuck det. Ekstra arbejde, jeg gør vel ikke noget. Og vi skal lige bruge nogle overlords også. Ja, bare tage en stak lige meget. Den kan de virkelig godt lide at bygge hele tiden, den der. Ej, det skal være, at vi skulle tage den der base derovre. Bare fordi vi kan. Hvad nu? Ja, ja, selvfølgelig. Der er en fucking wave. Kom herover. Find den. Sådan der. Tak for det. Jeg tror, I passer faktisk meget fint med, at I kan komme herned. Og jeg tror, vores lykkers gør et godt arbejde med at holde os sådan rimelig sikker. Hold position, tak. Ikke det der med, I smutter hele tiden. Overlord, selvfølgelig. Lad os lige rykke af hernede også. Hvad med upgrades, der har vi gang i nu. Op på det, vi kraftede med det hele. Hvad nu? Okay, den må I så godt angribe. Tak. Der er en god stak undervejs med hernede. Lige ryk ned til den næste bro. Havde vi ikke to armer eller jo, sammen så. Drones. God gammel klassisk Guardian og Hydra. Ja, lad
også bare prøve lidt derhjemme. Lad os se, hvordan kan vi komme ind. Ah, nu begynder vi at lægge. Sådan der. Fuck, det bliver en lang video, det her. Det er der ikke så meget at gøre ved. Kan I finde ud af at komme over den bro der? Åh, hvis det er en Guardian. We need more Hydras. Hydras må da komme herved. Go Guardians! Gør et godt arbejde, gutter. Så vi ikke så, at vi kan gøre kold ved den her røde base. Og I lige flytter lidt ud af vejen, bare lidt, så I sidder her. Bum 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 bum. Skal vi lave en ekstra evolution chamber? Så gør det godt nok langsomt med de upgrades. Det begynder at tynde lidt ud i det røde hernede, synes jeg. Fucking 10.000. Upgrader jeg fucking i det hele. Hvor er de der babycruisers inde? Sådan der. Stop hitting me. Ah, damn. Ja, I er døde. Hold op med det der. Hvad laver I? Hvad fuck har I gang i? Fucking fuck's sake. Hvad gør det, jeg sendte nogle flere herned? Fuck, er de der helt op, det der? Nå ja, der er flere overlords her. Ej, du også. Overlords, okay, fordi jeg lige mistede en ordentlig stak. Vi har nok med noget i hvert fald. Og her. Gas, tak. Så lige få lidt samling på tropperne. Mange Guardians er vi tilbage. Det er stadig en lille flok. Så vores upgrades. De kører stadigvæk. Yes. Vi kan stakke overlords igen. Vi skal godt komme herned. Hvad har vi her? En titan, der bare står og laver ingenting. Lad os lige group os. Guardians op igen. Så prøver jeg at rykke ind her. Åh, læg. Sådan der. Så ser vi ikke, vi kan lukke de der battlecruisers ud. Okay. Nej, I skal ikke følge efter den. Og lad nu være med det der. Lad nu være. Lad nu være. Jeg ved, hvad jeg har set tank derinde, så lad nu være, ikke? Jeg må også snart blive tør for energi, den skøde ting. Der var en battlecruiser.
shoot the goddamn Battlecruiser. Okay, jeg ved ikke hvad I skyder på, men det er så ikke ud som om de skyder på Battlecruiser i hvert fald. Dø den der! Tak! Og something something, alt mit detection er dødt selvfølgelig. Selvfølgelig er det det. Jeg skal bruge flere Hydras. Der var lidt flere Overlords. Hvorfor skal det være så svært? For fanden da. Tryk bare at komme med herop i stedet for. Så lige nak det her op først. Ja, flyv så tæt på, så I kan dø af det. Ja, det er fantastisk. Det er super genialt. Ja. Shoot it. Jesus motherfucking Christ. Du er de Guardians. De er meget søde og rare, når de virker. Men halvdelen af tiden, så ved jeg altså ikke, hvad de laver. Jeg kan høre en syg ting. Smed du lige det på min Guardian. Ace. Og nu kommer der Wolverines bagfra. Selvfølgelig gør der det. Circlings, gør noget. Hydras, gør noget. Flere Hydras. Hvad nu? Hvorfor løber du derop? Ting TNT ikke forstår. Vi er stadig i live, og ikke meget længere. Nu bliver vi jagtet af en fucking battlecruiser. Wow, hvad nu? You know, I always wanted to have you killed. This is kind of exciting for me. Do your worst then, girl. You ain't taking Edmund Duke without a fight. Okay. Nah. Flyv hjem. I er ubrugelige mod luft. Og de der tre Hydras skal heller ikke gøre et skidt. Jeg skal bruge mange flere Hydras. Åh, der er Rally Point der nu. Nå, en Hydra mod Moonie. Vinder den den? Ja, det gør den samme. I'm getting pissed. Okay. Mange ting. Go herned. Jeg har brugt nogle af vores ressourcer nu. Vi er trætte af at lege med dem. Hvad er det der dør? Okay. En Hydra. Og hvad er vi her? En Hydra. Kom herop. Jeg ved ikke, hvor var det. Ja, det er dem her, jeg har sat rally point forkert. Som det var en tak længere ned, tror jeg. Hvad nu? Sådan. Go, ja. Jeg vil have en god flok nu. What? Selvfølgelig angriber jeg nu. Og så bliver vi lige her lidt. Flot. Rigtig fucking flot. Oleg. Sådan der. Vi skal bruge nogle ære. Lykkes. Og nu burde vi have nok til at nakke det hernede.
Har vi ikke det? Vi kan rykke herned. Lige tage nogen overlords med. Er der ingen overlords? Ingen overlords i Miles omkreds, åbenbart. For fuck's sake. Du står og spærrer for det hele, så ingen kan komme forbi. Det er rigtig flot. Ja, der er en observer derovre. Yep. Så der er ikke noget at løbe over. Der er vores overlords. Hold nu op med din ældre TNT. Jeg bliver en lille smule irriteret. Jeg kan ikke passe, det skal være verdens sværeste mission, det her. Og så den kæmpe giant store også oveni. Hvad med jer, det har jeg fået godt, hvad det er, okay. Og I fik nej, jeg ville da skal opsøge, hvad jeg gør så. Fantastisk. Min overlords, vi render ind i scout lidt. Ja, han ikke herovre, den gode dude. Jeg synes, jeg så ham spawn herovre. Oh, fucking lag! Nå, gik de væk af sig selv? Jeg gjorde ikke noget. Okay, angreb. Killstuff, jeg synes, jeg så ham herovre. Jeg gider ikke slås med alle de der fucking Sieg tanks. Jo, der var Duke. Åh, nu lægger vi det igen. Jeg ved om det er, jeg skal prøve at se om det går væk af sig selv. Det tror jeg nok ikke, det gør. Jo, samme så. Okay, det er en rimelig hardcore battlecruiser, han har så der. Kelgen, you murdering bitch. Han døde. We had a deal. Oh, come on, Arcturus. Did you really think I'd allow you to come into power again? You practically fed me to the Zergon Tarsonis. You're directly responsible for the hell I've been through. Did you honestly think I'd let you get away with that? But you said revenge was secondary to defeating the UED. I lied. I liberated this planet because it was the UED's primary staging point, not because I was under any obligation to you. I used you to destroy the Psi Disruptor. And now that I've got my broods back, you're no longer necessary for my plans. I think I'll leave you here, Arcturus, among the ashes of your precious dominion. I want you to live to see me rise to power, and I want you to always remember, in your most private moments, that it was you who turned me loose in the first place. Okay, gotcha. Our forces are under attack. Var det Sieg tanks, der fandt nu? Ja. Sieg tanks med fucking skjold på. Dræb den der. Og nu op med det lagen, Jesus Christ. Det var da utroligt. Jeg tror, det lykkedes mig at redde den. Og vi er tilbage igen. Efter den min computer gik, det var en eller anden fucking grafikkort opdatering, og så kunne jeg ikke åbne StarCraft igen, og den gik i sort, og la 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 la. Og jeg er under angreb herover af en fucking ting. Ja, en ting. Anyways, godt så. Kan vi ikke lige gøre det færdigt hernede? Oh my god, du skal smadre så meget. Fucking ting, hvor mange ting har du nakket med det lort der efterhånden? Så jeg har ikke lige kunne gøre noget i sådan 3-4 minutter, men spillet bare har fortsat. Så det er sådan lidt okay. Jeg burde virkelig lave nogle flere hatwish.
Men nu skal vi ligesom have samling på tropperne herovre. Åh, nu begynder vi at lægge igen. Så bliver det bedre. Og jeg kørte ikke den der opdatering, så jeg håber ikke, den popper op hele tiden igen. For hvis den gør det, så tror jeg, jeg får et problem. Nej, det bliver ikke rigtig bedre. Gør det lidt. Lidt smule. Lidt. Nej, overhovedet heller ikke. Sådan der. Smadrer alle de fucking røde. Og der er lige så et jump inde i inde i midten, tror jeg. Sådan et minut eller sådan et eller andet, hvor man ikke lige kan følge med. Ja, og ja, så starter vi forfra med lag. Lag. Kan vi gå herover, monstro? Eller skal vi flyve derover? Er der en vej over til Brutus-basen? Det er der sørme. Den vej der. Ja, det er monstro nemmere at angribe den derfra. Den der opfra. Det må vi jo finde ud af. Ja, I kan godt bare løbe herud. Er der en hydro hernede, vi har glemt? Yes. Men nu har vi i det mindste kun Protoss tilbage. Og I skal så zigzagge dernede. Det er svært nok for jer. Mine små hydros, det er de altså ikke glade for. Lad os prøve at gå over, se hvad vi kan finde. Jeg er rimelig opgraderet af Zealots i hvert fald. Jeg kan ikke huske, om de har sådan Dark Templars. De har High Templars. Og de har T-Storm. De har masser af T-Storm. En T-Storm er nok til at nakke Hydros. Så mange har de heller ikke. Bare ryk så langt ind I kan. Og så kan I angribe heropfra. Overvej lidt om jeg skal gå Guardians igen, men jeg tror at det her det ser ud til at fungere meget godt. Indtil vi bliver stoppet et eller andet sted selvfølgelig. Ja, okay. Vi skal ikke lige alle sammen løbe ind i T-Storm. Det er ikke lige det mest geniale nogensinde. Jeg må meget gerne nakke de der High Templars, når jeg finder dem. Kom her herop. Her kom vi også nogenlunde ind. Ja, flere Hydras. Flere Hydras. Mange flere Hydras. Åh, vi er en helt tør heroppe. Godt så. Hernede med jer. Der er masser. Og så kan vi lige lave to ekstra hatcheries op på vores base deroppe. Wow, what the fuck? Dø dig. Skid. Okay, de bryder igennem. Hernede døde de godt nok, men hvad fanden. Nå, de ser til sure på mig, nu begyndte de sgu angribe mig. Der var flere hatchways, vi gerne ville have hernede. Åh ja, T-Storm. Men hvis bare vi har nok Hydras, så burde det ikke være noget problem. Og I kan også godt komme herop. Kom der en Observer. Dø den! Tak. Jeg er fucking Observers. Og I kan også godt komme herop. Lad os lave en ordentlig røv for Hydras. Ej,
angribe noget. Wow, go cykling. Our forces are under attack. Evolution complete. Top af det hele. Så med vores supply, det er fint. Ah, nej, det lyder vi ikke rigtig op på et. Hernede, der er faktisk også en base, hvis vi skulle få brug for det. Hvad er under attack, siger du? Ah, derovre. Fucking Lord Observer. Go, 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 hide us. Kill the Observer. Now kill the Dragoon. Tak for det. Hej du. Need more Hydras. Jeg ved lige, hvor det går nok det derovre. Men jeg er nok gerne, at vi producerer Dragoons en gang med. Hvor hurtigt kan man bruge ressourcerne? Det skal vi finde ud af. Ja, der var et. Hvad har vi? Nexus der. Nå, det er fordi jeg havde en løkker også. Den vil ikke angribe. Hvad? Go, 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 go! Jeg tror... Nej, en T-stormer, hvis ikke helt nok til at nakke en løkker, der skal vist... Den har vist en 10 liv tilbage efter en T-stormer eller sådan noget. Ellers er det lige nøjagtigt nok, jeg kan ikke helt huske det. Det der burde min Hydra ikke have de store problemer med. Go, go, go! I det mindste høster de ikke vildt meget, så når jeg tager baserne, så er der masser af ressourcer i dem. Der kan man vist ikke komme op, kan man? Det går den her vej. Nej, her er ikke rigtig noget over. Jeg kan bare se de der photonkanner, som står ved et plateauværk. Så ikke rigtig ud som om, jeg kan komme derop. Nej. Ikke den her vej i hvert fald. Det er Hydras. Ah, nu skal vi bruge her overlord, skal jeg se på det. Dø dig. Kan vi komme derop? Ja, det kan vi sørge med. Nice. Dø. Og den der. Angreb det der nede. Ah ja, nu laver vi en masse overlords. Det tror jeg ikke er nødvendigt. Jeg tror, vi mister en masse Hydras nu. Ah, det var simpelthen ind i basen det her, eller hvad? Hydras. Ah, okay. Vi har lige en lidt damn. Fuck det. Fuck det, jeg har nok Hydras. Angreb. Flyt jer, overlords. Lad være med at få mine lykker, så de kan ikke angribe noget. Go Hydras. Angreb. Kommer I ind? Ja, det gør I. Fantastisk. Åh, prøv at se en grøn slange, der kommer op fra min base nu. Det er altid godt at se. Det er så man en glad lille søg.
Der er mange hydras. Ja, det er så det der dirty der interceptors bare. Når man har så mange hydras, det er samme med marines, der er en carry, der gør ikke så meget, fordi de nakker simpelthen bare de der interceptors, og det koster både noget at bygge, og så tager de en helvedes til at bygge igen. Så nu den der carry er totalt udulig, kan ikke en skid. Ja, der var ikke nok high templars i hvert fald til at holde mig tilbage. Nu kommer min reinforcements herop. Yeehaw! Yes, cowboy! Let's do this shit! Og en interceptor, skal vi lige spille den ned. Ja, der er sådan en rimelig heftig base her. Shoot down the interceptors. Thank you. Lige nok den carrier. Hvordan der? Hvad så, Phoenix, my man? Hvor gemmer du dig henne? Phoenix! Hvor er du? Skal jeg virkelig smadre det hele? Har jeg ikke snart været hele vejen rundt? Er der mere blot? Har de rebuildet et eller andet sted? Deroppe for eksempel. Kan jeg komme derop? Ja, det kan jeg godt. Ah, der var han. Most foul, Kerrigan. We were fools to have gone along with this charade. You're right, Phoenix. I used you to get the job done. And you played along just like I knew you would. You Protoss are also headstrong and predictable. You're your own worst enemies. That's ironic. I can remember Tassadar teaching you a very similar lesson on Char. I took that lesson to heart, Praetor. Now, are you ready to die a second time? The Kala awaits me, Kerrigan. And although I am prepared to face my destiny, you'll not find me easy prey. Then that shall be your epitaph. I have also kun en, cirka et par hundrede eller et hundrede et eller andet. Og så er vi nok til at nakke Phoenix. Og skal vi se ham dø i slow motion. Kan vi takke ham. Åh, 800. Phoenix, du er blevet bedre siden jeg spillede med dig. Damn. Hvor meget armor har du? 5 armor? Der kan næsten ingen skade på dig heller. Damn, du er rimelig hardcore, hvad jeg skal give dig. Men desværre, Phoenix. No more. Phoenix. No. What are you worried about, Jim? He died the way all Protoss hoped to. In combat. He died because you betrayed him. How many more noble souls do you need to consume before you're satisfied? How many more people need to die before you realize what you've become? Don't even know what you're talking about, Jim. Don't I? I'll see you dead for this, Kerrigan. For Phoenix, and all the others who got caught between you and your mad quest for power. Tough talk, Jimmy. But I don't think you have what it takes to be a killer. It may not be tomorrow, darling. It may not even happen with an army at my back. But rest assured, I'm the man who's gonna kill you someday. I'll be seeing you. Husk det for fremtiden, det er... Jimmy mener, han snakker kæve igen. Var det ikke det? Jeg vil godt have den der lille victory-ting. Be om. Er der stadig ting, jeg skal nakke? Eller hvad? Er der noget et sted, der ikke er dødt? Det er der sikkert. Somewhere, somehow. De har ikke bygget noget herop igen. Oh god, er det sådan, jeg skal kæmpe sig hele mappet nu? Hvad er mission objective? Destroy the enemy basis kill. Okay, basis, det vil sige det hele. Kan de ikke komme herned? Oh lord, flyv lige ud og tjek ting. Se hvad jeg kan finde. Hvad har vi hernede? Ingenting.
karakter, et eller andet gemt et eller andet fucking sted. Oh, var der ikke noget der? Nej. Eller hvad? Where is something? Vi laver nogle mutager for at starte eftersøgningen. Håber ikke det er en bug. Godt nok utilfreds. Edermage med en stor map. Begynder at lede efter ting på. Hvad med heroppe? Vi bygger noget der igen. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan se noget. Er der noget deroppe måske? Jeg tror der er et eller andet. Jeg mener, jeg kan huske, der er et eller andet med sidst først, eller en gang, hvor jeg også troede, jeg havde slået mig, så der, en eller anden, der var en eller anden pylon et eller andet sted, fordi det er alt, man skal nok på hele kortet, og det er bare, what the fuck. Der var heller ikke noget. Hvad med deroppe? Kan I finde noget? Min kære muta. Nej. Ikke rigtigt. Der er noget her. Gæld vi lidt mørke. Jeg har garanteret bygget et eller andet fucking sted. Er der ikke? Jo, der kom vi nu over. Bingo. Der var en mistletoe i hvert fald. Skal vi håbe, det er den sidste? Eller også er der en ved siden af her over et eller andet sted. Go Hydra! It is done, ja! Robert. They've all been destroyed. Let us return to Tarsonis to rest. For the first time since my transfiguration, I am wearied of the slaughter. Huh! Fuck, man, det var en lang mission. Damn, jeg ved ikke, hvor lang den her video bliver, men det bliver eddermame lang. Så meget bøvl og så meget... frem og tilbage. Men jeg håber, I med 1 minut og 5 sekunder, fuck det. Eller 5 minutter. Tak for en træt TNT, for at se med helt til enden her. Bye bye.